Jeg sidder på badeværelsesgulvet og forsøger at tørre Bertram, som lige har været i bad. Han er 2 år gammel og har fokus på alt andet end lige mine instrukser om at stå stille. Han dimser rundt, piller ved alt, sætter sig ned, rejser sig op. Og til en start, der forsøger jeg at holde tålmodigheden. Men efter lidt tid, så kan jeg simpelthen ikke skjule min irritation længere. For pokker, Bertram, du er alle steder på én gang. Det stresser mig helt vildt. Det er overhovedet ikke rart at være sammen med dig lige nu. Mine ord rammer mig i maven som en knytnæve. Shit. De ord kunne jeg lige så godt have sagt til mig selv. Det er jo mig, som styrter rundt hele tiden. Det er jo mig, som ikke er rart at være sammen med. Jeg drøner konstant rundt med hovedet under armen og forsøger at kontrollere alt omkring mig. Forsøger at have ansvar for alting. Og i virkeligheden så dækker det over, at jeg dybest set ikke føler mig god nok som mor. Ikke føler mig god nok som menneske. Jeg ved i virkeligheden ikke, hvad det er, jeg har brug for, og hvordan jeg i virkeligheden har det. Hele mit liv har jeg været der for alle mulige andre, og jeg har fuldstændig overset mig selv. Jeg er drænet for energi, jeg er stresset, jeg er udmattet, og jeg er ikke mindst blank på, hvordan jeg overhovedet skal vende det her. Og det vildeste er, at udefra set, så ser det helt perfekt ud. Det er 8 år siden nu, og heldigvis så er jeg et helt andet sted i dag. Jeg har fundet ind til overskud og ro og glæde og nærvær i relationen til mine 3 drenge, og ikke mindst i relationen til mig selv. Og hvis du også vil lære, hvordan du gør det, så kom med på mine helt nye workshops, Mor med overskud og ro, for mødre med mistrivsel i bagagen. Der deler jeg ud af hjertet, fra hjertet, med alle de oplevelser, erfaringer, indsigter, jeg undervejs har fået igennem de mange sidste år. Som vil hjælpe dig til at blive meget klar og specifik på, hvad du præcis har brug for at gøre, for at komme alle de destruktive og ubevidste mønstre til livs. Og jeg vil synes, det var fantastisk at få lov til at hjælpe og guide dig til at skabe det familieliv, som du lige præcis længes efter.